Er du åben? Alt hvad du vil sige til Kay går igennem mig først. Forstået? Nå, hvor er de to andre? De er syge. Så er alle tre. Du kan starte med skraldespanden, hvor du hører til. Kara Waterman? Jeg troede, du var droppet ud. Jeg troede, du var hos Kay. Okay, venner. Helt sikkert ingen vil jeg. Nej. Okay, så. Det er den her vej. Det her. Okay. Er det Shannon? Ikke noget? Jeg kan ikke se Rillian. Det er fordi, han tror, vi forråder du også det. Kom og hvad er det her? Og det var en hovedflot hule. For hun fandt den, at hun gik med Katrinas hund. Det her er menneskeskabt. Menneskene sætter deres spor, så alle vil sætte deres spor på noget. Ingen vil bare glemmes. Det bliver vi heller ikke. Hørt Wolfblods er det også vores historie. Mor siger, selvom vi er få, er vi stærke. Det betyder, at vi efterlader vores arbejde.